Her træner spillerne husmandsfinten. Øvelsen starter med, at spillerne dribler direkte imod en top og foretager husmandsfinten. Spillerne skal fokusere på at drible med den fod, de foretager finten med, få hele kroppen med i finten, husk at spille bolden langt efter finten, helt hen til pandekagen. Der arbejdes hele vejen rundt. Når spilleren er, hvor han eller hun startede, arbejdes der modsat, således begge ben bliver trænet lige meget.